Må man betale tilfældige forbrugere for at få tatoveret sit eget firmas logo på deres krop? Det mener en af mine næste gæster. Han leder i øjeblikket efter levende reklamesøjler til at markedsføre sit produkt. Og det er dig, Brian Sørensen. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Du er ejer af det firma, der blandt andet laver læskedrikken Kult. Ja. Det du vil gøre, det er, at du har bedt folk om at tilmelde sig en, lad os kalde det, konkurrence. I din virksomhed, så betaler du folk 6.000 kroner, hvis de vælger at få tatoveret Kult et eller andet sted på deres krop. Det er korrekt. Og herovre på den anden side, der sidder du, Mette Boye, du er afdelingsleder i Forbrugerrådet. Det synes du ikke er en synderlig god idé. Det vender vi tilbage til med et øjeblik. Og her, der sidder du, Helle Lillelund, du er 28 år, og en af dem, der har tilmeldt sig den her konkurrence. Men Brian, til at starte med, hvorfor kunne I ikke bare have indrykket en almindelig tv-kampagne her på TV2, eller en annoncekampagne, eller billboard, som I tidligere har gjort? Hvorfor skal folk have en tatovering med Kult på? Jamen, vi kunne også have lavet sådan en kampagne, som du siger, men i Danmark der er det sådan, at ens budgetter for, at man skal blive opdaget på sådan nogle kampagner, skal være ekstremt store. Vi vil gerne lave noget nyt, og vi vil gerne være de første, der laver noget nyt. Så derfor. Med folk, de får jo tatoveringer frivilligt alverdens steder i hovedet, på hænderne og så videre, og for, ja, lad os bare sige, nogen får lidt mærkværdige tatoveringer rundt omkring. Hvad er der så galt i, at folk frivilligt stiller op i en konkurrence som det her? Jeg vil sige for det første, at som markedsføringsmetode, så er det jo ekstremt aggressivt. Altså det er jo at gøre folk til levende reklamesøjler. Men når det så er sagt, så er det jo folks egen fri vilje. Det er voksne mennesker, der er gået ind i det med åbne øjne. Men det jeg så ikke kan forstå, når man så har gjort sig overvejelserne og virkelig besluttet sig for, at det vil man faktisk gerne, ikke kun når man er 28, men også når man er 80, have Kult på hoften, så vil jeg da bede om nogle flere penge for det. Altså jeg kan ikke forstå, at 6.000 det skulle være tilfredsstillende pris for at gå rundt resten af livet og være reklamesøjle. Men mener du så, at hvis man fik 250.000, så ville det være ok? Altså jeg vil sige, for dem, der nu har overvejet det meget grundigt og gjort op med sig selv, at ja, det vil de gerne, jamen så synes jeg da, at så er det der bedre pris, i hvert fald at få noget mere for det. For det vi skal jo huske, det er jo ikke bare prisen for den enkelte, men det her det er jo ekstremt billig markedsføring for et firma som Kult. Og det er blandt andet derfor, vi sidder her i dag, og det kan man tale om det, og det er du selvfølgelig sikkert også rigtig glad for, Brian. Men Helle, nu skal jeg høre dig. For 6.000 kroner, du har ikke vundet konkurrencen endnu, så det er ikke sikkert, at der skal stå Kult et eller andet sted på din krop. Det er ikke sikkert. Men 6.000 kroner og så en tatovering, du skal rende rundt med resten af dit liv, det virker lidt forkert, gør det ikke? Det ved jeg ikke, om det virker forkert. Altså for det første vil jeg starte med at sige 6.000. Det ved jeg ikke, om det er godt eller skidt, men det er den højeste pris. Det er, hvis du skal huske, om det er på over- eller underarmen. Underarm, ja. Og det har jeg ikke tænkt mig. Netop fordi jeg gerne vil have den lidt skjult. Jeg vil gerne have en tatovering, der ønsker mig i lang tid. Jeg har en i forvejen. Jeg fik den, når jeg var 18 eller 19 år. Og så har jeg altid ønsket mig en mere. Jeg bare ikke vidste, hvilken motiv det skulle være. Så jeg startede med at høre om det her emne i medierne. Og så gik jeg ind på Kults hjemmeside og tjekkede det lidt ud. Men Helle, du har formodentlig aldrig drømt om at få en Kult-tatovering et eller andet sted på din krop? Det har jeg ikke, men jeg har heller ikke drømt om at få den tatovering, at jeg har nu. Så jeg har ikke noget imod at rende rundt med en Kult-tatovering. Jeg synes, den er flot, og jeg synes, farverne er sindssygt flotte. Jeg kan stå inden for den. Og vi kan se den her på skærmen, sådan den vil komme til at se ud. Men undskyld, det virker ikke sådan helt vildt velovervejet, når du siger, at jeg har ikke rigtig tænkt over en tatovering, og den jeg først havde jeg heller ikke osv. Ja, man kan få dem fjernet, men så er man også godt ejet bagefter de her laserpaneler. Ja, og det koster meget mere, end det du kan få for det. Men selvfølgelig har jeg har været inde og læse om det. Jeg har været inde og se motivet. Jeg har været inde og set, at der ikke stod noget med småt eller et eller andet kryptisk. Så jeg er indforstået med det hele. Og jeg vil sige, at det er absolut ikke for pengene, at jeg gør det. Hvor skal du have tatoveringen henne? Jeg har tænkt på enten, hvis det bliver mig, så vil jeg gerne på skulderen eller på ryggen. Det er jo ikke, Brian, et særligt synligt sted, at Helle hun vælger, hvis hun er en af de heldige, der bliver trukket op af hatten. Det er jo ikke et særligt synligt sted at få en tatovering. Hvad gavner det dig rent markedsføringsmæssigt? Jamen altså, en af de folk, som jeg kigger til, hvordan markedsføringen foregår, er Richard Branson fra Virgin. Og han har også lavet en masse skøre ting, og været den første, der prøvede at flyve rundt om jorden i en ballon osv. Der er bare mange ting nu, der allerede er prøvet. Det her det er en af de ting, der ikke er prøvet før. Og så kan man sige, nu sidder jeg her i dag, og i radiovisen den anden dag. Det er jo klart, at Helle hun kan ikke gå og vise sin ryg hver dag, men en gang imellem, der kommer hun også på stranden, eller har en smart kjole på et diskotek. Og så kan folk huske dengang, der var ham Brian fra Kult, der var han i TV2. Men
I har tidligere har brugt, lad os sige det, meget afklædte damer på billboards, i annoncer osv., og det har givet et ramaskrig hver gang. Det gør det ikke rigtigt mere. Det her gør så, at vi sidder og diskuterer det nu, så det er vel mere det her, end det selve tatoveringen, at du går efter. Er vi ikke enige om det? Jamen det er klart, at det her det er en del af det. En del af både det image, der er omkring vores virksomhed, omkring de mennesker, der bruger vores produkt, at det er sådan, at der er noget kant på. Tror du, set fra Forbrugerrådets side, at Brian og hans firma kommer til at sælge flere kult end for eksempel Burn og de andre læskedrikmærker? Tror du, sådan en kampagne her, den virker? Altså, jeg tror, den virker på godt og ondt, kan man sige, på den måde, at det er jo med til at brande en virksomhed. Og det er som markedsføringsmetode noget, som vi ser mange forskellige steder i Europa og USA, at man netop prøver at lave det her furore, sådan som man får et brand ude i offentligheden. Men det her, kan man sige, det er jo anderledes på den måde, at det går så tæt på, som det overhovedet kan. At det bliver til en del af din krop, og det vil det være for tid og evighed. Og der er det, man kan diskutere. Og jeg ved, folk derhjemme diskuterer, altså, er det etisk forsvarligt? Er det en ok måde at gøre det på? Der er ikke noget ulovligt i det sådan direkte, men er det okay? Mener du, at det skulle være ulovligt, det her? Altså i Forbrugerrådet har vi ikke nogen intention om at gøre det her til en stor politisk sag, men det er klart en tendens, vi noterer os, fordi det er noget, der bør diskuteres for fremtiden. Hvor går grænsen for forbrugerismen eller markedsføringsmetoder, som virksomheder legalt kan påvirke os som forbrugere med? Det er det, der er diskussionen for os. Vi, lad os da sige, have taget hul på diskussionen til at starte med. En lille fli af den. I skal alle tre have tak, fordi I kom, og fortsat god onsdag. Tak skal I have. Velbekomme.